Mikkel Vulpe stak for 3 år siden af hjemmefra. Han menes at have taget ud i de danske skove for at leve som en del af en ræveflok. Nogle af mennesker mener at have set eller hørt ham der i Rønne Skov, men der er endnu ikke nogen faste beviser. Mit navn er Kurt Lyng, og jeg vil nu tage kampen op og prøve at opspore The Foxman. Jeg har taget ud i Rønne Skov, hvor The Foxman menes at være set sidst. Jeg har lavet en aftale med skovfoged Christian Bjelkeby, der varetager Rønne Skov, og jeg vil høre, om han kender noget til The Foxman, og eventuelt ved, hvor han befinder sig. Han ser stærk ud, og hans nærvær føler jeg mig tryg. Så sent som for 2 dage siden, der var der nogen, der mente, at de havde set noget i den retning der. Over der, hvor vejen den ender herhenne, den der sorte sti der. Og så ned bagved, der er en dyb sø. Og der kan godt være, at han lever i en af skrænterne der, men det er farligt at gå tæt på. Man kan risikere, at han har fået samme adfærd som rævene, der, når de først bider sig fast, så slipper de ikke, før der er knoglerne, de får fat i. Vi har gennem omfattende research fundet frem til Mikkel Vulpes forældre. Vi har taget en kontakt, og de har gået med til at lave et interview om Mikkel Vulpes og hans barndom. Men han var en glad dreng. Men han havde også svært med pigerne og drengene. Men han kunne ikke få venner. De kunne ikke lide ham. Han kunne kun snakke med dyrene. Så han var en form for dyrevisker? Nej. Jamen, vi tog tit i zoologisk have og kiggede på dyr. Og på den måde kom han tæt på dyr. Nej. Mikkel kunne jo ikke lide dyr. Jo, det passer. På den måde. Jo. Han kunne ikke lide, at de var spærret inde. Jo. Nej. Jo, det Nej. Mikkel, han kunne lide dyrene. De var i fri natur. Det passer ikke. Det. Mikkel. Mikkel havde ikke så mange interesser. Han kunne bedst lide at se til sine små fisk. Han passede sin fisk, og så gik han i skole. Jeg så ryger en pipe, og så kalder jeg på Det her har vi. Ulla. Hvor har du hørt det? Jeg har råbt efter dig. Hørte du det? Men du siger aldrig. Det gør jeg da. Nej. Jo. Du sidder bare og drikker. Nej. Jo. Det kan jeg ikke så altid. Du spiller lotto. Nej, det passer ikke. Og ser fodbold. Du laver ingenting. Det passer ikke, Ulla. Siden hvornår har du taget opvasken? Jeg har altid taget opvasken. Så er ingenting. Du laver ingenting. Jo. Nej. Vi har også sms'et. Har I sms'et til ham? Ja. Mikkel, kommer du snart hjem og spiser? Jeg har ikke svaret endnu. Vi savner ham faktisk. Vi savner ham rigtig meget. Og det var enormt svært at få ham med hjem. Han ville slet ikke. Han råbte og skreg. Og vi blev nødt til at hive ham med ind i campingvognen. Og så binde ham. Hvad mener du? Så bra. Hvad mener du? Hvad mener du? Hvad snakker du? Jeg ved ikke om et Jeg barn... forstår ikke... Hvad er det, han spørger? Det ved jeg ikke. Det er noget tosset noget spørg. Mikkel! Det hjælper ikke at kalde på ham. Nej, han har ikke levet. Ja. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Overlev. Efter et helt igennem sygt og traumatiserende interview konkluderer jeg, hvis jeg vil vide mere om The Foxman, blev jeg selv nødt til at opsøge Mikkel. Ja, altså jeg er på vej ud af skoven nu. Der er jo nat, så rævene de kommer jo frem for at jage. Altså jeg glæder mig sgu til at komme ud. Jeg håber fandme vi finder ham. Jeg får sådan en sommerfugl i maven, fordi det bliver sgu rart. At det er 5 i nat, det hele bliver afgjort. Det er det sgu. Jeg ved i hvert fald både mig og kameraholdet. Vi glæder os sgu til at komme ud. I godt, drenge.
Jo, det bliver fedt. Tror jeg, vi finder ham. Selvfølgelig gør vi det. Nej. Kom nu, skal være lidt mere positiv. Jeg har puttet hele min livsopsparing i det her projekt. Viser, altså, det holder jo ikke. Historien holder jo ikke en meter. Ej, nu må du sgu da lige holde. Du skulle da ikke sidde og sige, at det ikke holder en fucking meter. Det kunne du sgu da... Du vidste udmærket godt fra start af, at det ville gå helt i vasken. Nej, gjorde jeg sgu da ikke. Jeg snakker om det her mange gange. Vi har nu bevæget os ud i den mørke skov om natten, i håb om at finde The Foxman. Se noget hen. Hvad var det? Hvad er det her? Der! Nå! Der er han! Nå, vi var svagt! Fuck! Kurt, er du okay? Ah!